Jeg kan se, at træneren har taget det meste af holdet med op i Viborg, men hvor er der nogen tilbage nede i omklædningsrummet? Jamen, der, som I kan se, der er et helt bord fyldt med kvalitetsspillere derovre, så den vil vi jo gerne have med. Det vil vi godt have med på glæde i dag, men, men vi står desværre i en situation, at de er lidt skadet. Så vi har fundet nogle andre i truppen til at tage den opgave, der er i dag. Men som sagt, så synes jeg at godt, at vi bare lige tager og binder en knude på nogle af de ting, der er sket. Så alting ikke bliver et øjebliksfodbold, eller et øjebliksbillede. Sådan er fodbold jo mange gange. For at riste helt op, så bliver det jo meget sort-hvidt fodbold. Vinder vi i dag, så slutter vi højst sandsynligt som nummer 5. Taber vi i dag, så slutter vi som nummer 9. Og slutter vi som nummer 9, så vil der være nogen, der synes, middelmådigt. Vinder vi, og vi slutter som nummer 5, så folk siger, de skulle tæt på at overpræstere de drenge der. Så fodbold er sort-hvidt, og det er okay. Det er sådan, det er. Til den opgave, der er der i dag, jeg vil bare sige, at vi skal ud og møde et rigtig, rigtig godt fodboldhold. De er dygtige års fremad, specielt i egen hule. Vi håber på, at vi kan byde dem op til dans herover. Så til opgaven i dag, der har vi valgt Anker på kassen. Kasper som højre bak. Skov og Kus inde i midterforsvaret. Malte som venstre bak. Så har vi VK som højre midt. Hermansen. Samir centralt. SD er tilbage på venstre kant. Så har vi Varlo og Matti op foran. Og det glæder vi os rigtig meget til at prøve. Så vi prøver at lave noget lidt anderledes. De andre gange, der har vi spillet sådan en 4-3-3. I dag prøver vi en 4-4-2, som kan justeres om til et gammelt system, hvis vi ikke rigtig føler, at det fungerer. Det har vi trænet på her i ugens løb i forhold til, at kan vi ændre det her? Og så måske se, om vi kan overraske lidt inde på banen i forhold til, hvordan de skal forholde sig til os. Så nu se, drengene er i hvert fald top tændte. Det er jo også en trup, som I kan se, der sidder herovre. Det er en trup, der er træt. Det har været en vanvittig rejse igennem det her halvandet år. Vi fik 4 kampe mere, end hvad der var planlagt fra start af. I et pokaleventyr, som desværre sluttede mod Kolding. Fortjent eller ikke fortjent, det skal jeg lade andre bedømme, men en trup med 24 spillere, hvor 3 af dem er målmænd, så har det kostet, og det er desværre også derfor, at vi må sidde og se nogle af dem sidde herover i dag. Og det har været dejligt at have dem til rådighed, men sådan er det også for de andre. De nåede ikke lige så langt som os i pokalen, men de andre har også skader, de andre har også karantæner, så det er ikke nogen undskyldninger. Jeg er stensikker på, at med en god juleferie og drengene, der tømmer alt det sidste dråbe for energi i dag, så håber jeg på et godt resultat og så en god julepause. Så er jeg stensikker på, at hvis der er nogen af jer, der kan huske, at vi også havde det lidt svært i efteråret i 3. division, så kom vi tilbage i foråret og smadrede alt, da vi der kom på vores vej. Vandt divisionen suverænt. Det ved jeg ikke, om vi når i år, men, eller næste år. Men jeg vil i hvert fald vente om at sige, at jeg synes, at i en top 4, det behøver vi ikke at kæmpe sig af. Det tror jeg godt, vi kan. Det kræver selvfølgelig, at alle spillere er klar, god sundhedssektor, god stab omkring, og ikke mindst alle jer, der er her, til at spille holdet. Så I skal love mig, I skal være her, fordi det giver spillerne alverden. Så det er, vi kan det ikke uden jer. Så lad os nyde den sidste kamp sammen, og så lad os holde en velfortjent juleferie efter. Okay? Hvad skal vi dit tape i dag? Hvad siger du? Spørg bare. Jeg er meget tilfreds. Kører du bare.
Ah,
tager os alle sammen med stormen lige for tiden. Og når jeg siger en ung mand, så er det en ung mand blandt rigtig unge mænd. Må vi se Kasper Fruelund? Tusind tak, I har alle sammen. Det betyder sindssygt meget for mig, at den støtte I leverer uge efter uge. Det er fuldstændig fantastisk. Jeg vil gerne takke alle sammen. I har taget fantastisk imod mig, siden jeg kom til. Fået mit gennembrud nu, i hvert fald sådan halvt, og det er jeg sindssygt glad for, at I bakker sådan op omkring. Tak, I har alle sammen. Godt hold, drenge. Super godt. Mod et rigtig svært hold. Vi skal også lige huske at rose vores fans fra Aarhus Fremad, hvis der er nogen af dem til stede. Anker. En magisk rejse, det var fedt, det var sjovt. Frem er ikke bare en fodboldklub, det er noget, der ligger helt inde i hjertet. Ikke kun på mig, men jeg tror også, jeg taler for mange i truppen. Så tusind tak. Ja.